Hej og velkommen til den her video. I dag er en rigtig spændende dag, fordi i dag lanceres mine smykker. Det er en smykkekollektion, jeg har lavet sammen med Isabel Camille. Og i dag der har vi sådan en lancering, sådan en hyggefest-event i Dyrehaven, hvilket jeg glæder mig mega meget til. Det allerførste, vi skal gøre, det er at fikse mit lille ansigt. Og det tænker jeg, vi gør, imens vi snakker lidt om nogle af mine smykker, så I kan se, hvilke forskellige der er. Jeg har nogle af smykkerne på lige nu. De er både i sølv og i guld. Jeg gør det, at mixe dem, der har hoopsene på i guld. Og ørestikkerne i sølv. Og så har jeg halskæderne. Den ene, det er sådan en snodet kæde, som er fra min kollektion. Den anden er bare en almindelig kæde fra Isabel Camilles kollektion. Og så er det to forskellige vedhæng. Et med havet og et med en firkløver. Jeg føler, det hele sådan, det binder sammen, fordi vi skal holde eventet i Dyrehaven, som er tæt på havet. Og sådan, altså for det første har jeg en kæmpe kærlighed til Dyrehaven. Og jeg har en kæmpe kærlighed til havet, og det er også derfor, jeg lavede det her vedhæng. Jeg skal lige prøve at finde mig op imens. Jeg har altid fundet en kæmpe ro ved havet, og når jeg er sådan stresset eller presset eller bare sådan uro i kroppen, så kører jeg altid en tur langs strandvejen og går ned til havet og bare lige sådan slapper af. Så det har altid været sådan en speciel ro for mig, så derfor elsker jeg, at det ene vedhæng netop symboliserer stranden og havet. Og så den anden, det er en firkløver, og det her var minder tilbage fra min barndom. Altid, når vi fandt en firkløver i børnehaven, så måtte man jo ønske, og det betød held. Jeg var vildt dårlig til den firkløver, men så var de andre små venner, jeg havde dengang, rigtig søde at finde i til mig, så kunne jeg få lov til at ønske. Og min mor kalder os firkløveren. Det er altid sådan en ting, firkløveren samlet, når mig og min bror vi hjemme hos mine forældre. Så sådan, det her var sådan, jeg synes bare, det er rigtig sådan rart at rende rundt med sådan, både jeg følte min familie, men jeg følte også, at det er sådan barndom og minder, og det er held. For mig var det egentlig vigtigt at lave noget, der var sådan tidsløst, noget man altid kunne bruge, noget der kunne gå i generationer. Og så bare var simpelt og fint. Jeg har det med de smykker, jeg har på. De har altid en eller anden betydning, om det er et menneske, de symboliserer, fordi jeg har købt med noget sted med en eller anden. Ligesom man havde en veninde halskæder. Jeg elsker sådan at have smykker med betydning. Min største drøm i den kollektion, det er, at der er nogen, der enten får de smykker en gave, eller køber til dem selv, og de netop lægger et specifikt minde ind i deres smykke, om det er, at de har bestået en eksamen, og de køber noget til dem selv, eller at de har fødselsdag og har fået det af en eller anden speciel person i deres liv, eller et eller andet den stil. Bare det, de kan få lov til at bære de her smykker og sådan føle noget specielt. Det tror jeg sådan, er det allervigtigste for mig. Jeg har taget alt for meget. Jeg har ikke haft foundation på i sådan lang tid. Jeg tænkte, i dagens anledning kunne vi godt gøre os lidt ekstra fine. Jeg elsker, hvor fin og simpel den er. Jeg elsker det sådan, at man kan stakke med en masse andre ringe, eller have den alene. Derfor skal vi Dyrehaven i dag. Et sted, der hedder Pil og Ko. Så vi skal have noget smørbrød, og det bliver mega hyggeligt. Det bliver et mindre selskab. Jeg tror, vi bliver omkring 25. Og det har været virkelig vigtigt for mig, at netop at det var lille og intimt og hyggeligt. Jeg trives bedst i mindre selskaber, som kæmpe store selskaber. Og så synes jeg bare, det er hyggeligt det her med, at sådan, dem, jeg har inviteret, det er mine private venner, mine influencervenner, sådan folk, jeg synes er sygt nice i den her branche. Og det her med, at alle kender hinanden på kryds og tværs. Jeg vil bare gerne have, at folk har en dejlig eftermiddag og hygger sig og ser min kollektion og bare sådan har det dejligt. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Det er så specielt og surrealistisk at få lov at stå her i min kollektion med folk, jeg holder af. Også fordi sådan, det er jo et mix af folk fra gymnasiet, fra uni, selvfølgelig venner gennem YouTube, selvfølgelig kommer John, min bror kommer, Kau, John. Der er så mange gode mennesker, der kommer, altså det bliver helt vildt hyggeligt. Sille fra uni kommer med hendes little baby. Hun er den første af mine venner, der fik barn. Så det er også bare specielt, og jeg er så glad for, at hun har lyst til at tage med til sådan noget her. Jeg er heller ikke helt sikker på, hvad jeg skal på endnu. Jeg har en idé. Jeg har tre forskellige ting, jeg gerne vil på, men jeg har aldrig prøvet at sætte dem sammen. Så det kan være, når man så tager det på, tænker man aldrig lidt. Hvad skal jeg mangle mere? Tada! Det er overvejet tøj. Jeg kan ikke, når vi skal prøve det, når vi skal vente. Nej, vi gider ikke tøjkrig. Gør det nu. Denne her kjole på. Det her, det er lort. Okay, Houston, we have a problem. Jeg har tænkt mig at skulle de her sko på til, ikke? Men det går simpelthen ikke, når men der er ikke nogen overgang. Altså der er noget, hvis den lige har været det kortere, hvor der har været en overgang fra ben til støvle. Jeg havde også noget her, hvor man ikke finder noget, skal på. Gud, ja. Jeg har en sort kjole, kom jeg lige i tanke om. Den ligger faktisk her. Er der herinde. Hvad er det der? Hvad er der? Den her kjole. Er den ikke lidt kortere? Se, den er bedre, hvis lige sådan det eneste er, går det for højt op det her. Kan man ikke bare sige, at folk skal se mig forfra ikke på siden af? Det er mega nice, vi skal ud og ride på heste. Jeg føler lidt i det her. Der kunne jeg godt være en hestepige. Og hvis nu vil jeg lige tage en jakke ud over. Jeg føler også, det er sådan et ridejakke med noget læder. Er det helt skidt? Vi ender ud i den her kjole. Med et lille bælte i taljen. Bare fordi jeg sådan, når læder blæser ud over. Så kan man stadig se, at jeg har en talje, fordi den er blæser lidt boxy. Vi kører om en time, tror jeg. Passer meget godt. Her en time. Lad os til. Jeg er misund og virkelig udadvendte mennesker. Folk, der bare kan stå op foran en masse mennesker og have det helt chilleren med det. Sådan har jeg det ikke helt. Lige meget, hvor mange mennesker jeg kender, og hvor faktisk tryg jeg er i det selskab. Så det der med at stille sig foran alle og sådan skal snakke.
Det er ikke mig overhovedet. Til gengæld er der noget andet, der er mig. Så jeg mixer mig lige en lille drink, fordi det tager altid næverne. Altså, jeg er generet af natur. Desværre er jeg ikke så god til sådan at stå foran mennesker og snakke. Det bliver man bedre til med alderen. Leger i hvert fald. Men man bliver også bedre, når man drikker noget alkohol. Skål. Karo er på vej hen nu. Hende skal vi køre sammen med, og så kommer Sille. Og vi kører sammen med Sille. Og så min bror skal også med. Han har seriøst lige, han har shavet for mig, han er Gwendolyn. For nej, jeg tror, han er med i en westernfilm. Det skal væk. Man føler sig lidt specielt, når man har sine egne smykker på. Prøv at se, hvor fine de er. Mine kæder. Det er sådan stranden, og så er det bølgerne herude. Og så firkløveren. Øreringene. The ring! Se, hvem der er kommet og med blomster. The jump! Åh, hvor er du nuttet. Ej, hvor er det fint. One of my favorites. Tak, John. Ja, ej, hvor er det fint. I love it. Hvilken bakke kan du gerne få? Jeg skal lige... I et hul om hej. På bakken. Dem, der var venner på hovedet. Nu er vi på vej hen til Pil og Ko. Hvor alt det skal afholdes. Vi er god tid. Jeg er spændt på at se, hvordan det ser ud. Og så kommer de andre her om, jeg tror, 40 minutters tid. Ej, hvor er det genialt. Ej, hvor er det cute. Ja. Ja, en lille yndlingsblomst. No. That's me. Og David får en good bag. Jeg har fået en udsæt tilbage. Men også det der lus, du bor. Det er bare på. Der er mange. Træning. Ej, hvor hyggeligt. Vi fik en Powerade i goodie bagens høste. Jeg elsker Powerade. Klokken er 8, og vi er næsten lige kommet hjem, og selvfølgelig ligger jeg her i min seng. David er faktisk ved at lave madvæk, om man kan høre det. Prøv at se de smukke blomster, jeg fik. Så mega sødt af dem. Altså, jeg elsker blomster. Jeg synes, det er bedste i verden. Hallo. Ej, det har været en så hyggelig dag. Så mange søde, dejlige mennesker, også mennesker, jeg ikke har set i lang tid. Det gik godt, jeg er så lettet også, fordi jeg var lidt nervøs. Og nu klokken 8, jeg skal søge til seng, fordi jeg er så træt. Men det var så dejligt, det var så dejlig dag og mega hyggeligt med hestevogn. Og det var seriøst alt, hvad jeg havde drømt om. Jeg skal bare på hovedet i seng og sove. Åh, man sover altid så godt efter sådan noget her. Man har altid sådan en rigtig dyb, god søvn. Tusind tak, fordi jeg har set med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Og husk selvfølgelig at gå ind på Isabelle Camille og tjekke min kollektion ud. Den er seriøst så fin. Det er alt, hvad jeg drømte om. Den er så fin. Jeg synes virkelig, I skal tjekke den ud. Og I kan finde en link lige hernede. Og så håber jeg ellers bare, at I har det rigtig dejligt. Og vi ses i min næste video. Hej!